Halløj alle sammen, og velkommen til denne video, eller som vi siger i Grækenland, Carly med dig. I dag skal vi smage de her fantastiske Pitbull energidrikke. Vi skal blindsmage dem med åbne øjne, som man siger. Vi har ikke smagt dem før. Pitbull, sød lille vorse. Der er lige her fire varianter. Vi har den klassiske, vi har mango, vi har jordbær, og vi har noget, som jeg tror er granatæble. Og til at slutte det hele af med, så har vi den fantastiske Big Bill, fordi der skulle også være en æbleversion, men den har vi ikke kunne skaffe. Så Andreas, hvad er din forventning til Classic Pitbull Energy Drink? Drukket i Grækenland fra Polen. Fra Polen. Hvad er din første tanke? Ja, det har nok været Bootleg Red Bull. Det er der altid, når der er sådan noget der. Og hvad er dine tanke, Mads? Det ved jeg ikke. Bare noget billig energidrik, ligesom X-Ray eller sådan noget. Jamen, jeg kan fortælle, at de har kostet cirka rundt regnet 5 danske kroner stykket. Så der er sgu nok lidt noget billig røvpis. Men lad os get in game. Det lugter af X-ray. Ja, jeg er feeling. Der er faktisk ikke så meget smag i den. Nej, det er nok mest hen ad X-ray. Jeg vil sige, til 5 kroner, så vil jeg give den der 6 ud af 10 stjerner. Jamen altså, igen, i en jækkerpop, så tror jeg sgu godt, den kan gå. Hvad skal vi tage næste? Mango, jordbær, granatæble. Ja, jeg synes, vi skal have jordbær. Jeg vil også få jordbær. Vi tager jordbær. Hvis du skulle være en hund, Andreas, hvilken hunderas ville du være? Ja, en gravhund. Godt! Og nu er vi tilbage igen, efter nogle mildere. Velkommen tilbage efter reklamepause. I dag smager vi Pitbull Energy Drink med jordbær. Efter Andreas havde en gravhund. Den er sådan meget tyggegummi-agtig. Jeg tror, den her bliver fucking lækker. Men, det lyder efter. Det lugter som en lang tur i byen. Ej, det smager børnechampagne. Det er børnechampagne. Man kan ikke smage den energidrik. Der er heller ikke så meget brug til den her. Nej, den er meget ret flad. Det smager virkelig meget børnechampagne. Jeg tror også, det er brusen, der gør det. At, det gør jeg. Det smager okay. Jeg synes, den er okay. Jeg havde været bange champagne. Ja, hvad vil du give den? Et solid 2 ud af 10. 2 ud af 10? Jeg er meget højere op på skalaen. Det er lort. Jeg vil godt overveje en 5,5-7 ud af 10. Huh? Det var godt nok. Jeg vil nok bare sige midt på skalaen med 5. En 5'er. Men derfor, Mads, så vil jeg gerne lade dig vælge den næste, så du ved, hvad for en du gerne vil have. Er det granatæble lignende, eller er det mango? Jeg er meget sikker på, at det var granatæble, det der. Nej, men jeg har set en anden lille, der var med granatæble. Det lugter bare en dårlig lørdag morgen. Ja, en lang tur i byen. Ja, den lugter faktisk virkelig godt. Så lidt små sure. Ja, der er stadig snærende af tyggegummi også samtidig med. Det smager af tyggegummi. Det smager rigtig meget af tyggegummi. Hvilken tyggegummi, det kan jeg ikke. De der kæmpe tyggegummi, man kan købe, ja. De er lyserøde. Det er rigtig nok. Det hedder ikke bubblegum. Også det danske mærke. Det smager også et andet. Der er også et slik, der har den her smag. Jeg synes, det er en eller anden vingummi, sådan en sur vingummi, ja, der kommer efter smag. Jeg tror faktisk, at det der tyggegummi-snør. Hvis de bare laver en eller anden pink etikette til den her, sådan noget folk ved. Ja. Et eller andet, der bare er skarret på enhjørning og regnbuepoder. Ja, det smager sgu ikke så forfærdeligt godt. Hvad er bedre den anden? 4 ud af 10. Jo, det er sgu sådan slik. Det er slikbutikken, det her. Hvis jeg skulle lave en energidrik, ville det være det der. Men 5 ud af 10. Jeg vil sige, den var bedre end den anden, så det er 6 ud af 10. Men nu skal vi tage mango. Jeg ved, du er triple mango, elsker. Triple mango. Så ej, den sprøjter. Ja. Det der sagde, man kunne bare lukke det med det samme. Det er hisse. Det er den værste. Det smager som vitamin, hvad det her. Ja. Og så bare med meget klam eftersmag. Ja, fy for satan. Hvad er det, som noget medicin, man kan få, når man er syg? Ja, præcis. Det vil jeg fandme ikke recommend. Ej. Er det 1? Ja, det bliver 1 ud af 10 for mig, det her. Det er fandme klam. Det
det gider man ikke at drikke det her. Nej, jeg overvejer som at gå ud af alt derude. Nej, det kan du ikke. Det bliver nødt til at gå over ind. Ej, fy for sikkert. Så det er også bare sådan lidt af skrænden på en mango. Ja, det kan jeg løg. Mav på helt opfølgen. Det er sådan en lille smule bitterhed i det også, ja. På en mærkelig måde. Nå, Andreas, du er jo... Big Bill! Jamen, vil du ikke lige tage os igennem, hvad forskellen er på Big Bill-designet og Pig Bill? Hvad er du bedst kan lide i forhold til de to? Jamen altså, du kan se, Big Bill, han skubber med luften ud af næsen. Ja, ja. Det kunne jeg jo personligt også godt selv finde på. Ja, jamen det kender jeg godt op, sådan jeg lige skulle luft ud af næsen. Præcis. Så jeg vil jo sige Big Bill allerede nu. Nej, det lyder ikke så godt, det der. Det der kan jeg ikke lide. Det lykker ligesom X-Men gør, men sådan lidt med et snært af tidsmand, der ikke er blevet vasket. Det er fandme en underlig oplevelse. Hvad må du sige, om det ikke er Andreas? Skal vi smage om det smager revpis, eller om det kun ligner revpis? Det smager også sygt også. Skål. Skål. Det smager som det lugter. Men eftersmagen fader hurtigt, så er det meget rart. En svag lille efternode af noget slikpindagtigt. Ja, jeg synes, det er meget klassisk energidrik, for dengang jeg startede med at drikke energidrik. Ja. Det er meget billig energidrik, som jeg smager slikpind med. Ja, det er lidt som slikpind, en lille smule koffein. Den her granatæble blandet med jordbær, den slikforretning, den kunne jeg egentlig godt lide. Man skulle bare have lavet et andet design, så havde jeg købt den med det samme. Mm. Det har været min favorit. Det her, det er... Det smager lidt af klassisk billig energidrik. Ja. Men det var det også. Det er sgu også noget mærke noget. Det smager lidt som det er. Ja, touché. Jeg vil give den her 3 ud af 10 stjerner. Så dårligt synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Det er sådan et videre produkt. Det er 5 ud af 10. Jeg vil sige 4. Altså min klare favoritter var helt klart de to her. Men så er der lidt mere at sige. Vi skal have en outro. Men hvad, hvis du går bare i gang. Det er dig, der styrer. Det er din kanal. Det er din udstyr. Men det vil jeg sige tak, fordi I ser med. Og så er der kun en ting at sige. Vi er. Det er. Hvor er det, vi mødes? Vi mødes på klippen.